Esben Andersen Broden er et højaktuelt navn for tiden. Og øh, da jeg i sidste uge lagde en video op om hans udåd i Kongsberg i Norge, der var det med en sarkasme, der driver ned af væggene. Det her med sarkasme, det er faktisk et rigtig godt virkemiddel, når man skal formidle et budskab. Men øh, alligevel, så vil der altså altid være nogen, der trækker deres egne holdninger, idéer og tanker så meget ned over et emne, at de fuldstændig misser pointen. Når jeg læser kommentarsport på videoen, så må jeg konstatere, at nogen af dem i hvert fald har været forbi. Og derfor så tænker jeg, at det kunne være godt lige at få uddybet, hvad mit ærne egentlig var med den video. Eller måske især, hvad mit ærne ikke var. Det var ikke mit ærne at tage en vurdering på, Hvorvidt Esben Andersen Broden er muslim eller ej, det har jeg overhovedet ingen forudsætninger for at vide. Den klassiske forståelse i islam er, at du bliver muslim den dag, du siger din shahada. Shahadaen er en erklæring om, at Allah er den eneste sande Gud, og at Mohammed er hans profet. Shahadan, den skal naturligvis siges på arabisk det er jo det magiske sprog. Og i det øjeblik, du har gjort det, ja, så betragtes du som muslim. I hvert fald indtil den dag, du trækker den erklæring tilbage igen. Og det kan jeg jo selvfølgelig ikke vide, om Esben Andersen Broden har gjort eller ej. En anden måde at anskue det på, det er ved at se på Korans bestemmelse om, at en sand trone, det er en, som overgiver sig til Allahs og Muhammeds vilje, uden mindste tvivl i hjertet. Og ærligt talt, hvem gør det? Hvis vi skal tage den definition, altså Koranens egen definition, frem for traditionen, ja, så kan man jo med rette spørge, om der overhovedet findes en eneste sand muslim i hele verden. Det var heller ikke mit ærne at påstå, at Broden har udført sin udåde med buerpil, fordi han i de muslimske kilder har læst, at netop det er, hvad Mohammed befaler. Det kan jeg jo ikke vide noget som helst om. Jeg kender ikke manden og ved ikke, hvad han læser. Sammenfaldet mellem de to ting, ja, de beviser kun én ting. At der er et sammenfald. Og det leder mig til, hvad pointen med videoen var. Nemlig at sætte fokus på et væsentligt spørgsmål. Kan man se på brotens udåde, og så sige, det har ikke noget med islam at gøre. Eller med andre ord, var hans handlinger i overensstemmelse med islam, eller var de i uoverensstemmelse med islam? Vil du vide mere om det emne, så klik på playlisten her. Vil du gerne se den oprindelige sarkastiske video, så klik her. Vi ses i næste video.